Skat, jeg har noget, jeg gerne vil fortælle dig. Ja, hvad er det? Ja, du ved jo, at vi har været sammen i lang tid nu, ikke? Ja. Og det er jeg jo rigtig glad for og sådan noget, ikke? Jo. Og ja, jeg vil bare gerne sige, at jeg elsker dig rigtig højt og sådan noget. Is! For helvede, rollinger, mand. Nå, hvor er jeg kommet fra? Hvad nu? Jo, jeg elsker dig rigtig højt. Og jeg vil meget gerne spørge dig om noget. Det er sådan meget personligt og sådan noget. Underbuksdag! Ingen buksdag! Underbuksdag! Hvad fanden er det for nogle underlige mennesker, der bor i den her by, mand? Hey! Nå, det jeg gerne vil sige til dig er, altså, vi passer så godt sammen, og ja, det er så Hvad så? Hvordan går det? Ses. godt. Mit undertøj! Så kommer mit undertøj! Hun er stjålet mit undertøj! Farvel! Undertøj? Oh my god. Det er bindigt. For at komme til seng. Hvor pakker det? Altså, jeg vil gerne spørge dig om. Barn, kom barn! Vi henter barn! Kom her! Vi henter barn! Jeg vil gerne have 5 millioner børn. Ej, vi har altså ikke så mange lige nu, men du får det her. Ja, fint nok. Hvad koster det? 5 millioner. Okay, værsgo. Kom og til barn! Kom der! Barn! Velkommen til seng. Vil du godt gifte dig med mig? Ej, det vil jeg bare ikke. Du synes, at alle mine naboer er mine venner. Hallo! Au! Abby, det var bare ikke, det var ikke med mig. Nej. Ikke noget men.